Nå, min ven, hvor skal du så holde jul i år? Hjemme med mig selv. Min mor og morfar kommer. Og hvad skal du så have spist til jul? And, og hvis jeg håber, jeg får manden, så får jeg ekstra gaver og alt det der. Og så julemand. Nu vil det være nok! Jeg gider ikke mere! Jeg hader børn! Fuck ja! Jamen julemand, der er jo ikke dine bukser! Der er i mine bukser! Der er i mine ben! Ah! Fuck! Tal om julemand! Ja, tal om julemand! Husk at tale ordentligt for nu af. Det har jeg tænkt mig at gøre.